Jeg vil vide, mand. Elsker du mig, mand? Nej, jeg elsker hamburger. En lille hamburger? Nej, en stor hamburger med brød, kål, tomat, sauce, kød i midten og brød on top, og ikke glemmer ost. Hvor får du din hamburger? I McDonald's eller Burger King, men du skal ikke glemme, hvad jeg siger nu. En kylling hamburger på KFC er det bedste, som jeg har. Det smager så godt, og når jeg har dem, jeg vil så horny, og jeg vil springe ud af et berg. Springe ud af berg? Er du crazy? Jeg er ikke crazy, du er crazy, mand. Jeg elsker bare det med hamburger. Du er crazy, mand. Det er mit liv. Jeg vakner bare på morgenen, og jeg hygger bare. Allo, jeg elsker min hamburger. Stop nu. Okay, jeg kigger på det du. Det er min favorite musik. Amen, nu skal du synge med, vi er sammen med det gode sang. Disse mand. Alle disse piger skal disse mand. Syng med. Disse mand. Alle disse piger skal disse mand. Det var perfekt. Du kan synge så godt. Tak, men jeg praktisk hjemme. Jeg synger på Abba. Abba? Jeg elsker Abba. Vi alle elsker Abba. Amen, det er død kat i bagerummet. Hvad? Død kat. Hvad siger du? Død kat? Ja, død kat. Jeg dobbelt i gave, jeg satte i bagerummet.